Så Bertram og jeg, vi har... Ja, vi har udforsket lidt, og vi har fundet en gammel togstation lige ude foran Alsik her. Og ja, vi havde lidt fornemmelsen af, at der havde været tog her engang. Det hedder Au, der stak! Eller ja, det hedder Bjørn. Åh, jernstænger. Nogen, der bor her? Wow! Det område der. Det område der, ja. Det område der, det ser ret cool ud. Det er ret kvivigt her. Ja. Så kommer der bare en ud og siger, hvad laver I her? Så siger vi, hej. Der er nogen, der har været her i 2020. Eller lad os gå videre. Skraldespand. Men som sagt, ja, og jeg har overtræksbukser på, så jeg kan overleve lidt mere. Ah, okay. Den hænger fast i min jakke. Det er så ikke så fedt. Miro. Okay, der er en indkøbsvogn derovre. Prøv at tænke på, hvis det her var en film. Ja, hvis der var en film, lige nu The Last of Us eller sådan noget. Det ser ret cool ud, faktisk. Skal du ikke videre? Jamen, skal du? Jamen, du går for, så du har overtræk. Jamen, på et tidspunkt skal vi tage over igen med en machete eller et eller andet, så skal vi bare... Nej, det har jeg ikke. Jeg har en brødkniv. Nå, okay. Jamen, der er så meget... Vi kan ikke komme igennem der. Hvad er der en skat, han indkøbspunkt? Det ligner ikke, der er noget, ikke? Så går jeg først. Hvad? Nej. Vi bliver nødt til at komme tilbage igen senere, når vi har bedre equipment. Og så kan vi man skal jo riske, at man det er rigtigt. Kommer man ikke videre i Afrika? Hvis man ikke risker lidt, så kommer man ikke videre i Afrika, var det du nej, sagde? Nej, ikke Afrika. Nå. Der er en bold. Sikkert 12 år gammel eller et eller andet. Nej. Ui, vent, jeg kan da se, der er en eller anden form for prized location der. Så lad os gøre det. Der er et lille skur. Vi skal bare... Men nej, vi ender jo sikkert bare inde på en eller andens baghave. Vi skal bare prøve med 140 i karisma. Det ved jeg nu ikke lige. Nå, filmer du også mig nu? Ja, det ved jeg. Nå, fedt. Okay, vi bliver nødt til at finde tilbage til det her område igen, og så skal vi... Ligner en rigtig vlogger. Ja, ligner en rigtig vlogger, selvom jeg bruger min telefon lige nu. Hvor er det lige lidt lavet? Nå, men ja, det er da et ret cool område, det her. Kom og red os. Kom og red, men hvad? Åh nej, vi er stuck. Nej, der kommer monster.